Godmorgen, morgensol, som kigger ned på Bellis og Viol. Og Jens og Karl, de store friske fyre, som står og tisser på en tissemyter. Hvad er klokken? Den er mange, du skal op nu. Altså det skal jeg, hva'? Hvorfor ligger du der så? Ja, fordi far skulle have en lille lur. Og fordi jeg skal komme efter, skal jeg... Ja. Kom her. Kom her, Dorte. Kom her, Dorte. Kom her. Flere af dine servitriser, ikke Christian? Så må jeg jo kraftigt låne en sofa-cykel til dig, jo. Så må vi trække penge ud af banken. Det er da skide sjovt. Så må vi da trække penge ud, så må han have en ordentlig sofa-cykel, så kan han sidde med en lang række. Altså. Det er så sjovt, ikke? Det er det da, man. Hold nu op, Mick. Lad være. Jo, vi tager hjemme snart. Ellers må du købe mig. Ibiza, ikke? Lad nu være med det. Ja, det er du lidt. Ja, jeg ser det her. Rigtig tålig selv, at jeg gør det med. Ja, nu skal vi alle sammen hjem, og jeg synes, vi skal udbringe den sidste skål for hinanden. Skål! Skål! Vi landede i morges. Om man har fødselsdager, det har han jo, og det er i dag. For man har fødselsdager, det har han jo. Hvor er du? Jeg så dig lige oppe i skoven, men det gjorde jeg altså ikke. Det er sjovt, at man kan synge det, man kan se, når man har vinger. Hvad sker der, Christian? Skal vi starte en dag? Christian, jeg har fundet et brev fra din søster. Det er til dig. Er det bedst, hvis jeg beholder det? Der er kaptajn på et skib, der har set det hele. Det er smukt. Det er oppe nordpå. Det er lyset. Jeg tror, vi skal stoppe nu, Christian, ikke? Det er vigtigt, at man beholder den slags ting. Det er vigtigt, at man beholder sig selv. Der står, hun savner dig. Jeg står. Der står det hele, Christian. Jeg fandt det hos Helene. Jeg tror, hun er bange for dig. Jeg har fået et brev fra min søster fra det høje nord. Hun er død nu. Hun skriver, at du er min søster, så jeg kan ikke rigtig finde ud af det mere. Og min søster Helene, hun er også død nu. Hun er rigtig meget død.